Mit navn er Helle Krag. Jeg vil fortælle lidt om en dansk kemiker, naturvidenskabsmand, Julius Thomsen, der hører til i det 18. århundrede, og som er en af Danmarks historiens allerstørste naturvidenskabsfolk. Han er ikke specielt kendt, men der er ingen tvivl om, at han i perioden mellem H.C. Ørsted og Niels Bohr, der var han den suverænt mest internationalt anerkendte og nationalt anerkendte danske videnskabsmand. Det lykkedes Thomsen gennem sin lange karriere at skabe sig en ganske unik position inden for dansk naturvidenskab. Han var en meget lang periode, for eksempel præsident for det kongelige danske videnskabernes selskab. Han var rektor i flere perioder for Københavns Universitet, og han var en magtfuld direktør for den polytekniske læreranstalt. Det var blandt andet ham, der i omkring 1890 stod for overflytningen af den polytekniske læreranstalt fra det indre København derud til Østervold, hvor de store og meget smukke bygninger, det var et kæmpe byggeri, jo stadigvæk kan beses. Men på trods af al sin indflydelse og den position, som han opnåede inden for videnskabens verden, så blev Thomsen på ingen måde født med en guldske i munden, som man siger. Han kom fra ganske beskidende kår og måtte kæmpe sig gennem verden for at opnå den position, som han havde. Han var ikke akademiker i den forstand, som man definerede en akademiker dengang. Han havde aldrig nogensinde nogen studentereksamen. Han skrev aldrig nogensinde nogen doktordisputat. Han gik godt nok på det, der svarede til et gymnasium i dag, som dengang hed en lært skole. Men han droppede ud efter et mindre end et års studier, og fik aldrig taget den der studentereksamen. I stedet for så læste han ved den polytekniske læreranstalt, som Ørsted havde oprettet i 1829, og hvor man ikke behøvede en studentereksamen for at komme ind og studere. Og han fuldførte sine studier som det, vi i dag ville kalde kemiingeniør, men som dengang hed polyteknisk kandidat, uden at kunne få et rigtigt job. Så det tog en del tid, før han rigtig fik skoene indenfor i den lærte verden. Men i 1866 så blev han altså ansat som fuld professor i kemi. På det tidspunkt der var der kun én professor i faget, og det var en professor både ved universitetet og ved den polytekniske læreranstalt. En stilling, som han varetog i næsten et halvt hundrede år. Han døde først i 1909. Men på det tidspunkt, der var den unge Thomsen allerede særdeles godt kendt. Mere kendt måske inden for den danske industri, end inden for den danske naturvidenskab. Og grunden var den, at som ganske ung, som 26-årig, der var det lykkedes Ørsted i at lave nogle eksperimenter på den polytekniske læreranstalts kemiske laboratorium med et relativt ukendt grønlandsk mineral, der hedder kryolit. Det er et mineral, der kun findes i den sydlige del af Grønland. Og Thomsen fik den snedige idé, at han måske kunne lave handelsvaren soda, som var en kæmpe handelsvare, ud af kryolit, og på den måde skabe en industri ud fra dette grønlandske kryolit. Og det lykkedes ham at ikke bare at lave en kemisk metode til at fremstille kryolitsoda, som det hedder, men også at gøre den i en målestok, sådan at den kunne transformeres til en egentlig industri. Og på basis af den eneretsbevilling, eller det patent, som Ørsted fik af kongen i 1852, så blev der skabt et industrieventyr i Danmark, kryolitfabrikken Øresund, som var en af landets største og mest profitable industrier i adskillige 10 år, og som betød vældig meget for statens finanser. Og selvfølgelig Thomsen selv blev en særdeles holden mand via de indtægter, han fik fra kryolitfabrikken. Men internationalt set, så er Thomsen jo kendt for sine grundvidenskabelige arbejder, og ikke så meget for sine mere industritekniske arbejder. Thomsen var fra en tidlig
fra en tidlig tid meget interesseret i de kræfter, der får kemiske processer til at foregå. Hvordan kan det være, at nogle kemiske processer de foregår nemt, andre de foregår meget svært, eller slet ikke, eller måske kan de slet ikke foregå? Datidens kemikere de talte om de kræfter eller de affiniteter, der binder de forskellige grundstoffer sammen i et molekyle. Og Thomsen ville godt forstå, hvad affiniteten var. Altså, hvad de kemiske kræfter for noget. Han mente, at de kræfter de manifesterede sig i den varme, der opstår ud fra en kemisk proces. Så han lavede systematiske undersøgelser gennem hele livet inden for den branche, der kaldes termokemi. Og termokemi, det er jo, som navnet antyder, den gren af kemien, der beskæftiger sig med de varmefænomener, der opstår i forbindelse med kemiske processer. For eksempel, når man undersøger den varme, der opstår, når man ud fra forskellige grundstoffer danner et molekyle, så hedder det dannelsesvarmen. Og Thomsen lavede i sit laboratorium på Polyteknisk Læreanstalt ikke hundredvis, men tusindvis af meget, meget præcise kalorimetriske eksperimenter. Det vil altså sige, at han lavede kemiske processer, og så undersøgte han ved hjælp af et meget, meget fint kalorimeter, hvor meget varme der opstod ud fra disse processer. Han skrev i 1882-86 et af 1900-tallets store arbejder inden for kemi. Han skrev det fornuftigvis på tysk, sådan, så det kunne forstås internationalt, Thermochemische Untersuchungen i fire store bind, som er Thomsens store bidrag til den kemiske videnskab, og som var kendt verden over, og som i det al væsentlighed er, hvor han rapporterede sine utrolig mange og utrolig præcise forsøg, så det var data efter data efter data. Men Thomsen var også klar over, at data i sig selv er meningsløse, hvis de ikke bliver indlejret i en teoretisk ramme, så han prøvede at forstå affiniteten eller de kemiske kræfter ud fra den varme, der opstår, og som han kunne bestemme eksperimentelt. Så dette store arbejde af Thomsen, det var i det væsentligste eksperimentelt, men samtidig så havde han en dyb interesse i de mere teoretiske og også spekulative aspekter af kemien, specielt inden for atomteorien. I slutningen af 1800-tallet, der var det langt fra klart, at atomer og molekyler eksisterer som virkelige legemer. Atomer var nyttige, men eksisterede de også? Det var der ikke nogen, der rigtig vidste. Thomsen var overbevist atomist, det vil sige, at han troede på atomteorien. Og han interesserede sig meget for de forskellige grundstoffers atomer og sammenhængen mellem dem, sådan som den viser sig i det periodiske system. Det periodiske system, det stammer jo fra 1869, og det er en systematisk klassificering af alle grundstofferne ud fra deres atomvægte. Så Thomsen lavede eksperimenter, og han tænkte over, hvorfor har grundstofferne de bestemte atomvægte i stedet for alle mulige andre vægte. Og på basis af de idéer, der formulerede han sit eget periodiske system, som har visse fortrin frem fra Mendeleevs oprindelige periodiske system. Og han filosoferede over, hvorfor systemet ser ud netop som det gør. Og han havde den idé, som man nogle gange kalder for uorganisk darwinisme. Nemlig, at alle grundstofferne de hører sammen. Og at grundstofferne er opstået ud fra hinanden. Altså, at der er en slags oprindelseshistorie, ligesom der er med dyrenes og planternes historie. I hans periodiske system, der anbragte han brint, som er det allersimpleste molekyle, eller det simpleste atom, og det letteste af dem. Det var sådan stamfaren til alle de andre grundstoffer. Og han argumenterede, at formentlig der er grundstofferne opstået ud fra brint i en lang kosmisk udviklingsproces, hvor han direkte refererede til tidens debat inden for darwinisme. Han talte om den stærkeres ret til at overleve. Det var altså kun de atomer, som havde en speciel struktur, som der gør dem mere stabile end andre atomer,
på samme måde som at visse dyrearter, de eksisterede fordi at de var bedre egnede til at overleve tilværelseskampen og så videre. Det viste sig at mange af disse spekulationer, og det var spekulationer på den tid, kom meget nært vores nuværende billede af hvordan grundstofferne er opstået og hvad meningen med det periodiske system er. Men det kunne Thomson jo altså ikke så godt vide endnu, for da han døde i 1909, der var den egentlige fysiske atomteori, den var jo først ved at udvikle sig ganske småt. Den nuværende forklaring på det periodiske system, den skyld, det er jo kvanteteorien, og den skyldes i det væsentligste Niels Bohr, og Bohrs arbejde inden for atomteori, der giver en forklaring på det periodiske system, stammer fra en periode, der var lidt efter, at Thomson havde sagt farvel til denne jord her. Så der er ingen tvivl om, at Thomson lavede grundlæggende bidrag, både inden for industriel kemi og inden for grundlagskemi, inklusive teoretisk kemi, og det hører også med til billedet, at Thomson, især i sine yngre dage, var en glimrende popularisator. Han skrev artikler og bøger, der appellerede til den brede offentlighed. Og en af de vigtigste ting, han lavede, det var, at han sammen med sin bror, der hed August Thomson, og som også var kemiker, der grundlagde han et tidsskrift, der hed Tidsskrift for Kemi og Fysik, som varede gennem 40 år, og som var et type tidsskrift, der sådan appellerede til ingeniører og til læger, mange studerende, men ikke henvendte sig til specialister. Så Thomson var en mand af mange talenter, og han var altså en af Danmarks allerstørste videnskabsmænd, og han fik den hæder, som en stor videnskabsmand typisk får. Han fik ikke nogen Nobelpris, og det var der gode grunde til, at han ikke fik. Men til gengæld så fik han groft set alle andre priser, som en videnskabsmand i 1800-tallet kunne drømme om. Tak.